Jeg står her i Gilleleje-revyen, hvor revyen snart skal løbe om stablen, og det er jo lige op over, der er premiere. Så folk har jo helt vildt travlt i øjeblikket, for alt skal falde på plads lige nu. Der er tekster, der skal læres, der skal komponeres til sidste musik, og nogle dansetrin osv. osv. Men jeg tror lige, at vi skal ind og se på holdet, der er herinde. Så kom med her. Vi skal bare passe på at gå lidt stille, for nu må jeg ikke forstyrre dem. Det kan være, at de har travlt med at lære tekster. Okay. Og her har vi så holdet. Jeg tror, vi lige skal se til dem. Og de er i gang med at øve, tror jeg nok. Hej. Hej. Jeg har lige været at lave lidt omkring revyen. Ja. Hej. Jeg vil lige ved aftale noget. Kan man få noget? Jamen, der er sådan ja, du har alle mulige skød. Jeg lige ved. Ja, okay. Det er meget vigtigt med mad. Det er jo vigtigt, fordi vi har så skide god tid. Vi skal bare have noget af det. Jeg lige fortalt om, at revyen jo snart skal til at starte, og jeg er travlt med teksterne nu i øjeblikket. Hvad er det, 9. august? Masser af tid. Undskyld, altså det er altså snart revyen har premiere jo. Ja, 9. august er lang tid. Er det ikke svært, der er 3-4 uger? Hvad skal vi lave? 4 uger, eller 4-5 uger. Jamen, jeg har nogle... Vi er altså, der er premiere i næste uge. Ja, er der premiere i næste uge? Nej, det er der ikke. Jeg tager bare det på dig. Tænk, hvis det var så galt. Altså, der er premiere i næste uge. Det er premiere her, den 19. For hvad? Den 19. Den 19. ja. Er det ikke rigtigt? Altså, jeg har der også en... Skal vi se her, jeg har der sådan en flyer her. Jeg er sikker på, at der står den 19. eller Den andet 19. sted. juli. 19. juli, ja. Det er alvorligt. 19. Ja. Skal se. Det er kraftigt, men det er jo fredag næste. Jo, den 19. juli. Det er premiere den 19. Kan jeg juli. ikke. Der har jeg sgu da... Jeg har børn. 19. Jeg har børn. Jeg har børn. 19. juli. Hold kæft. Så skal I ikke få noget ved? Okay. Er det Hvis fredag? man er frokosten over, skal vi mødes ind i salen om Jeg tror nok lige, vi mødes. 30 sekunder. Sikker på, at jeg rækker det der. Den 19. Jeg skal lige have med, fordi jeg godt, at vi bliver lidt sultne. Jamen, hvis han siger det, så er det sgu da rigtigt. Det var jo travlt. Okay, vent lige lidt, så er det jeg med. Ej, vent lige lidt for helvede. Vent lige. Ja, jamen, det skal nok blive festligt. Vi skal nok være klar.